Godt, Ali. Kom med over, Nico. Tilbud dig frem. Kom ned til baglinjen til at pep. Det hjælper honom, killer. Ui, hjælper. Spela rundt, killer. Spela bollen. Kom til med, se, tag med. Åh, jeg blev nok kun gået 5 minutter. Sådan, Nico! Kom lugn dig, Melchior! Jonas, send han upp! Kom op! Så kommer Sepp! Yes! Hej! Fæst på honom! Jeg tog selv ud af det sjovt. Hvordan skal vi spille? Sådan der! Kom, Kasper! Hvem keeper ham der? Oj. En nøje tube, godt sat! Udmærket sparket, Alex! Fint arbejde, Alex! Ja, det er godt kaldt også, to. Du skal finde en dør, Nicolas! Lever det! Godt spillet ellers! Nærmeste presser! Parattet, Alex! Åh, godt sat, chef! Tilbud, Kasper! Kom se, så. Og han er der. Og gå med igen! Spil løb, Kasper! Flipper det! Ej, hvor det usædigt. Flipper det! Ja. Det er vækket til hun. Godt lavet, Tobi! Oj! Godt tilbudt, Mads! Find døren, Kasper! Nej! Hvad synes du om kampen? Jeg synes, at det gik meget fint, men vi var lidt sløve i første halvleg, men så kom vi spillede bedre i anden halvleg end første halvleg. Tak.